Ja, og vi står her med Tina Middelgaard Jensen, som har givet et spændende indlæg i dag på Videngruppen om sociale medier. Tina, kan du fortælle lidt om, hvad du har fortalt gruppen? Ja, jeg var inviteret til at fortælle om mit Employee Advocacy-program i IBM Danmark, som jeg var med til at gennemføre i 2013. Og det handlede meget om, hvordan vi ligesom tager de her, vi har alle de her platforme og sociale medier, vi taler social business. Hvordan får vi det ligesom eksekveret ud i organisationen? Det jeg lagde meget vægt på i mit program, det var, at vi fik noget indholdsstrategi for al den viden, vi havde i IBM. Hvordan kom vi ud med den? Og så brugte vi simpelthen de gode medier, vi havde i organisationen i forvejen, som er medarbejderne. Så alt fra at have vores topeksperter, som måtte udtale sig til pressen, som skulle profileres, ned til den enkelte IBM'er, der skulle have en rigtig fin LinkedIn-profil, så vi kunne bruge dem som visitkort for virksomheden. Ja. Var der noget dialog i gruppen, som ligesom fik ændret dit syn på nogle af de ting, hvordan det foregår i dag i andre virksomheder? Man kan sige, at det bekræftede meget min oplevelse, og det fortæller mig måske også meget godt, at de problemer, som er i en stor organisation, de går også gerne igen i en mindre organisation. Vi kigger alle sammen på ressourceproblemer og hvordan får vi dokumenteret vores indsats, hvordan får vi mål på den, hvordan får vi fortalt topledelsen, at det giver mening, og det giver mening at investere i noget, der måske først udmønter sig på bundlinjen et år senere. Det var ligesom problemstillinger, som jeg kunne genkende hele bordet rundt, og så bare måske sådan lidt nogle gange en overvældelse i forhold til, hvor mange platformer og muligheder der er. Og det går så hurtigt, så da jeg sad i IBM, der snakkede vi meget Google Plus for eksempel. Det er lige blevet erklæret dødt i dag. Nu skal vi i gang med nogle andre platforme. Så simpelthen hele tiden, det bedste råd, og det har det jo næsten altid været i kommunikation og markedsføring, det er keep it simple. Finde ud af, hvad folks styrker er, og hvilke platforme, der vil passe til de styrker, og så vælg dem og brug dem. Super. Jamen det vil jeg lade gå videre, og så tusind tak for, at du ville komme i dag.